kommer i aften og vil synge for jer, lige sagt. Vi har skrevet i fællesskab om det er helt fantastisk studie, som vi forhåbentlig kan synge med på. Der er et lille omkvæde, som man kan synge med på. Måske kan I være med der. Det ved man aldrig. Nu prøver vi at se, og jeg er ikke på det. Er vi klar?
derfra. Men vi må mindes alt det gode, som vi har. Vi siger hallo, hallo. Klasse 14, sige mange tak, fordi I kom i aften. Det er dejligt at se så mange mennesker på sådan et lille sted. Og vi vil godt slå af med vink til jer. Er I klar? Og vi vil også godt se downtown-pigerne hernede. Nej. Ved vi det? Nej. Vi vil godt se stole. Nej. Jo. Ja, vi vil godt samle stolene. Ja, det må I godt gøre i går. Og instrumenterne også. Så skal vi sige tak til Peter, som har ordnet lys og røg. Han er ægte og ja. Og også tak til Simon, som har været prostitueret med. Og også tak til alle andre, jeg har lavet. Johannes også. Ja, for han er filmet. Ja. Og tak til Rolf, som har styrt musikken. Og tak til resten også. Og kom godt hjem og sov godt. Og hils derhjemme. Hej hej. Og jeg er husk, at vi skal lige tage instrument med mig. Så er vi færdige. Stop! Tid. Og så kører jeg tilbage der ved et eller andet på Little Ring. Kører op, tager en røde kasse med, og så er break på All Mountain. Okay. Break på All Mountain. Go! Mega slide-knip, hvor der vi alle sammen laver en backside,
Det kommer sådan i hurtige klip, hvor vi hopper op i backside hele tiden. Stopper på mig i video. Jeg tæller på hele tiden, når vi stopper. Klaus. Når vi stopper på den fisk, og hver spil, det bliver. Klaus. Jeg tænkte på, om vi ikke skulle lave sådan et sådan en slide show, ikke? Nu jeg fik dækkerne med. Det går. Topside so. Soul to acid. Caliban egg. What a smooth grind. Kom nu. Kom nu, Per.
Ja, jeg kunne i hvert fald mærke din rulleskøjme. For helvede, jeg blev beskrækket længere her oppe i luften. Så lige der. Gummi! Ej, kameraet efter, så på landing med! Hey, jeg kom ud over. Stod den? Hva? Ej, kameraet, så på landing med, mand! Ja! Godt! Ja! Ja, jeg kan ikke have nødt i pressen.